Det her er Vesta Series 2025. Det er en kombination på en elcykel og en offroader. Og i dag skal vi teste, hvad den kan. Hyggebikes har derudover et samarbejde med Cykelmekanikeren, hvor man kan få serviceret sin hyggebike. Cykelmekanikeren kører ud over hele landet, både i storbyerne og ude på landet. Så uanset hvor du bor i Danmark, så er der mulighed for at få hurtig og professionel service. Når det gælder køb, så kan cyklerne selvfølgelig købes direkte fra Hyggebikes egen hjemmeside. Derudover kan de købes hos Elgiganten, og for dem der bor i Sverige eller Finland, er det også muligt at købe Hyggebikes hos Stadium. Alle relevante links finder du nede i beskrivelsen. Her har vi så en lille kitbox, som følger med cyklen, og i den finder du en nøglering med det vigtige hyggelogo, værktøj, som du kan bruge cyklen, et ladekabel, en adapter, selve ladeboksen og selvfølgelig en manual, for selvom cyklen stort set kommer færdigsamlet, så er det altid rart lige at have en manual i hånden. Batteriet det kommer separat, det er et 48 volt 14 ampere Samsung batteri, og det er virkelig godt. Det giver dig altså en rækkevidde på op til 80 km på én opladning. Pedalerne kommer også løst, og sammen med batteriet det eneste du selv skal montere. Okay, lad os se hvad Hygge Vesterbike 2025 cyklen kan. Prøv lige at se den udsigt. Prøv at se den solnedgang. Alright, lad os køre. Okay, det skal lige sige, så lige nu har jeg den i 1 ud af 5 niveauer. Det kan godt være, at vi tager den lige ned på en 3'er her. Den kommer altså med en 250 watts baghjulsmotor, som altså har en kondenspower, der virkelig sparker ind. Det skulle jeg lige vende mig til. Lad os se. Right. Det her, det er så deres helt nye cykel. Deres nyeste i skud. Og selvom vi tester lige lidt offroad her, så skal vi altså have den helt store omgang på offroad. Som sagt, der er 5 niveauer, 5 kadenceniveauer til den. 1-5. Og den sparker altså. Okay, nu tager vi lige den her, nu kan vi lige op her. Indtil videre super lækkert. Den kommer med en Samsung batteri 48 watt 14 ampere. Og det siger altså meget om hvor godt det her batteri er, og hvor godt det faktisk spiller. Den har både hydrauliske bremser, som virkelig gør, at den stopper med det samme. Altså det er ikke noget, du skal vente på, det er ikke noget, den stopper virkelig med det samme, og det er både foran og det er bagi. Det er dansk brand. De har haft et par år på banen, men de er faktisk noget større i udlandet. Jeg var i London for ikke alt for lang tid siden, hvor jeg så en af dem her Vesta Series Hyggebikes for første gang. Og jeg blev helt forelsket i den. Den var virkelig... Shit, den så lækker ud. Og så det er jo dansk rullegræs i finalen, at i udlandet, der kører cykler rundt med det danske flag på, repræsenterer det hygge. Noget, som vi jo står for. Udover det, så kommer den med en 20x4 dæk, hvilket altså gør, at de også er noget tykkere end normale dæk. Man kan virkelig se, hvad forskellen gør fra det, vi så til at starte med der, hvor jeg cyklede på gruset. Altså, man kan virkelig ikke mærke noget. Dækkene, de tager ved, og det er ikke noget med, at man skrider. Det, jeg elsker ved den her cykel, det er altså, at den bare
er super clean i forhold til designet. Helt sleek, mat sort. Et sæde, der er lækkert komfortabelt. Jeg vil skyde på, at man kan et sted mellem fra 1,55 cm så op til 1,95 2 meter kan man sagtens køre på den her cykel. Super lækkert. Og hvis man gerne vil have klappet den sammen, fuldstændig sammen, hvis man enten skal have den med i tog, hvis man skal have den med i bil eller andet, så er den altså super nem lige at klappe sammen. Og det samme her i midten, der er det samme en clips, man også bare kan køre den sammen på. Og så når du skal bruge den igen, bum, kør den op, lukker den sammen. Sådan simpelt. Kæft mand, altså det er virkelig lækkert. Jeg tror aldrig, jeg har haft så lækker en cykel her før. Altså det er virkelig, det er sgu kvalitet det her. Øj, og det er altså en fed cykel det her. Den kører upåklageligt. Den kommer op i gear med det samme. Hvis du har den på 5 niveau, så er du altså over på de 25 km/t på, jeg vil skyde på 2 sekunder. Altså det er fra 0 til 25 på mindre end 2 sekunder. Når du træder i pedalerne, jeg tror det er mindre end en halv omgang, så begynder Samsung 48 watts motoren ellers bare at sætte kraft, så går det altså bare fremad. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, altså den er wow, altså det er det eneste. Den kan virkelig noget det her. Okay. Hyggebikes. Jeg er solgt i hvert fald. Jeg skal videre. Men altså, jeg føler også, at der kommer flere elcykler på gaden. Altså, der er flere, der kører rundt på en elcykel. Men mange af de elcykler, jeg ser, er meget kinesisk produceret. De har ligesom prøvet at lave den billigste version af en elcykel, man overhovedet kan. For de billigste materialer. Her er Hyggebikes altså overhovedet ikke gået på kompromis. Både det med, at de har deres produktion her i Europa, men også det med, at de varer, eller produkter, ligesom vi har brugt på den her cykel, er det højeste kvalitet. Jeg tænker også i forhold til det med, at den ligesom kommer fuldt bygget. Det gør altså også meget, hvis man ikke lige ved, hvordan man bygger en cykel. Altså jeg vil have ingen idé, hvis de sendte mig en cykel i 1000 dele, som de fleste jo gør, og så jeg selv skulle til at bygge den. Det er altså bare lidt, det er den der ekstra service, man får. At det bare er nogle pedaler, der skal skrues på. Et batteri, der skal oplades. Og så er man egentlig klar til at komme ud og køre. Super lækkert. Bremserne. De sætter altså i med det samme. Altså bremserne. De hydrauliske bremser skal man bestemt lige lære at kende, fordi at hvis man ikke er vant til bremser, som reagerer så hurtigt og virkelig sætter i kraft med det samme, så skal man lige lære dem 100%. Men når man lige har bremset op et par gange, så ved man, hvor hurtigt den er til at bremse, og så kan man ligesom nemt navigere i det. Som man kan se her, så er der faktisk sådan en hank her, man kan tage, så man kan løfte den her på stellet lige under sædet. Det er selvfølgelig ikke den letteste cykel, vil jeg sige. Men altså, man vil sagtens kunne tage en 15-20 trin. Lad os lige prøve at teste. Altså, det er ikke besværligt på nogen måde. Man vil sagtens kunne gøre det. Så altså, kæmpe cadeau for, at de ikke har lavet den alt for tung, så man også kan justere lidt på den, og den ikke er sådan helt umobil. Så det er fedt.
Lad os gå videre. Suser altså bare afsted. Super, super lækkert. Ej. Jeg glæder mig til sommeraftener. Bare køre rundt på den her. Det er april måned lige nu. Vejret er begyndt at komme tilbage igen. Foråret er ude. Der har været en 15-16 grader i dag. Fantastisk vejr. Ej, for det er lækkert at køre på sådan en cykel. Hygge Vesterbike 2025. Jeg ved godt, det kun er april måned. Men i år synes jeg virkelig, de har ramt plet. Det her, jeg tør godt sige, det her det er årets cykel. Hvis du er ude og leder efter en elcykel. Her får du altså den højeste kvalitet, der er på markedet lige nu. Absolut fantastisk. Absolut fornøjelse at køre på. Det begynder at blive mørkt. Så jeg er til at køre tilbage nu, selvom jeg ikke har lyst godt nok. Jeg skal helt sikkert ud på den her i morgen igen. Men altså, alt er linket nedenunder. Og hvis I gerne vil købe den her cykel, jamen, så er der også en kode til jer, så I får nogle procenter på det. Og så skriv endelig gerne ned i kommentarerne, hvad vil I gerne have at reviewe næste gang? Er det en anden specifik cykel? Er det nogle andre ting? Jeg er lidt frisk på det hele, så skriv endelig.